Hej alle sammen og velkommen til Minecraft Gaming. I dag er det Filippa, der ligesom styrer showet der. Og det bliver jo super skægt at se, hvordan hun ligesom spiller. Det gør det jo. Og Filippa, hvor lang tid er det, du har spillet Minecraft? Det ved jeg ikke. Jeg vil gætte på, at Filippa har spillet Minecraft i et års tid. Og vi kunne jo rigtig godt tænke os at lave flere af de her videoer. Men så skal I huske at like og subscribe. Så bliver det rigtig godt. Der er en flyveraket. Du suser bare derude af. Det er ikke mig, det er udenfor ligesom. Lad os skaffe noget træ. En hund! En lille bitte huni. Det er et får, det er ikke en hund. Nå. Det lyder lidt som dig, mor, det der. Ja. Sådan noget. Jeg bliver så hurtigt sulten. Du må skaffe dig noget mad. Holy, jo, ja, den er sød. Hop. Nå, lad os gå på eventyr. Lad os lave en båd. Det lyder som en rigtig god idé. Ja, ikke mor? Jo. Ja, ikke alle sammen. Lad os grave os ned i jorden. Der er alt for farligt herovre på land. Det bliver mit lille sted. Det bliver mit lille hyggelige sted. Så ser vi en fakkel lige der. Ej, hvor er det hyggeligt. Der er ingen, der har sådan et hyggeligt hus, vel mor? Det tror jeg ikke. Nå. Ikke engang Morten Mønster. Han har lidt et sejrhus, men han har også snakket lidt. Tror jeg. Nå, lad os prøve sådan en. Så kom der lige et lille arbejdsbord der. Det var fantastisk. Hvad sagde du? I min video, mor. Det kan jo gøre det kæft. Altså sådan noget fejl med min video. Ej, hvor jeg kommer til mig. Jeg får en skidepille efter den her video. En bog. Ikke 4 bog. En bog bare. Så har jeg 11 stykker træ. Jeg har en stor læbe, mor. Ja, det må man sige. Og hun er ret pæn, hende der. Hvad er det, hun har i hånden? En hak. Tingeling. En hartingling. Jeg ved ikke, hvad det hedder. En hå. En hå. Det er en hå, Makuna hå. Så er det bare med at komme væk herfra. Så fik du bygget en båd. Ja, mor. Det fik jeg vist lige fik. Nej, Fantastisk. jeg kan heller ikke finde noget styr de her både. Nej, jeg bliver sgu lidt søsyg. Det gør jeg også. Men jeg er vant til det, du er ikke vant til det. Er der en ø, eller noget, du kan svømme over til? Nej, ikke når der er zombier, mand. Er du sindssyg, mor? Der er noget derovre, mor. Der er også noget nede i vandet. Masser af fisk. Det er lidt fint, men der er zombier og noget fisk herude. Du kan se de der små mænd dernede. Er det ikke ulækre? De nakker. Jeg så gang på Morten Mønsters kanal, at der var en zombie, der nakkede hans skål. Ej. 2 altså, og han var lige godt død. Hvad er det der derovre? Det der slot noget? Det vil jeg ikke prøve at lyse eller på at køre derhen. Nej, men jeg skal ikke have zombierne med som ham der noget. Jeg kan
mens man kører hurtigere af det her spil. Man kan også lave en kiste. En båd med en kiste på. Og den Nå, hvor er vi på vej hen, Anders? nej, der er et endermand. Ikke kig dem i øjnene alle sammen. Jeg har hørt, de skulle være meget farlige. Den har fundet mig. Nej! Mor! Mor, hjælp! Bare så jeg kommer afsted. Mor! Du fanger mig aldrig, de der endermænd. Jeg synes, jeg kører skråt. Hvor er den henne? Ej, hvor er den? Men jeg er nødt til at dræbe den nu. Nu gider jeg ikke at dø. Endermand, sig hvor du er. Ej, jeg kan ikke dreje mig hjem. Nå, lad os gå hen til den der ø derovre. Endermand, hvis du er bagved mig, skriger. Måske går meget. Nej, ikke jer zombier. Det er ikke jeg kiggede efter, det er noget andet. Er der ikke nogen zombier? Jo, nede her. Se om vi kan komme ind på land her. Jeg tror, der plejer at være en kiste i videoen. I don't know. Delfin! En lille delfin! Det er ikke sejt, mor. Den er også været YouTube stolt af mine videoer. Dårlig nyt, der er en... Hvem er det, der går der? Mor. Ja, så jeg kan lige så godt sige det som det er. Jeg har ikke en filis forstand på Minecraft. Men det er meget sjovt at sidde og følge med i. Næ, busse. Du fanger mig af. Ej, de kan jo komme ud på det. Og jeg vil ikke stille min... Jeg hader mig lige nu. Jeg vil væk herfra. Hvorfor havde jeg ikke en kiste på? Se, hvor er I det don't dumme. know. Ej, hvor er det dumme. Men så kom lidt videre. Nej, jeg skal derhen, mor. Så de finder mig aldrig. Så jeg skråt hen. Tager min lille ven. Ikke kigge i øjnene. Ikke kigge i øjnene. Den står på noget, jeg vil have. Ved I hvad, dumme venner? Så går jeg bare hen til den udvalg og bor lige her. I kan aldrig komme ud til mig. Aldrig nogensinde. Du må bare se frygten i øjnene og komme derhen af. Ej, det er fint. Er det rigtigt, man kan... Nej, løb. Og jeg stod min båd. Halleluja. Det er fordi, der er små zombier, der jeg får lyst til at dræbe, men jeg gider bare ikke at gå ud af. Kom så lige bag. Lad mig at sige min navn, og så kan alle bare finde mig. Og så, ja, så kan de kidnappe mig. Det var ganske kort vej, vi var på land her. Ja, men du må også leve med dem. Det er ikke det, jeg skal bygge. Det var den der fætter, jeg skulle have bygget. Hold lige om, der kommer zombier bag mig. Men der er noget andet, jeg gider at se på. Nej, nu gør det igen. Der er skelet. Den har taget min bog! Din lort. Din lort. Hvad satan vil du for en? Du er, ja. Nej, det er en mini-zombie! Halleluja, jeg skrider nu. Ej, jeg bliver meget. Nej, der er også noget, jeg må have. Nej, men du kan rigtig komme op. Så man lige mig en meget dejlig zombie, som du var mig zombie. Men nu har jeg på en båd. Min krusbetaler! Du fanger mig aldrig igen. Ikke kidnap mig. Løb for livet, mand. Så stille. Den har den. Ej, bliv morgen. Vi tager kampen. Højre. Ej, jeg dør. Jeg dør. Ej, hop for helvede, mand.
Jeg dør. Og vi kvinder. Og danser igen. Ej, dø. Dø mere. Dø. Nej! Fuck dig, zombie. Jeg kender det samme sted, som jeg døde. Nu skal jeg lige tænke mig om. Er det ikke mine ting, der ligger derovre? Nå, så må vi nu starte helt forfra. Sådan er det jo med Minecraft. Minecraft er irriterende. En bikub, den skal jeg ikke komme tæt på. Jeg tør at smadre den. Ikke blive sure på mig. Ja, undskyld, den der er irriterende en. Deroppe i hjørnet. Der er hækkebror. Let's starte med fødetræ. Det var det hele for i dag. Tak fordi I så med. Det var pishyggeligt. Godnat.